Jamen, jeg står her ved min hest Saga, som har haft rigtig meget mug. Den havde det virkelig stemt, som jeg også kan se på nogle af billederne. Så har jeg brugt det her Primecare pulver, som jeg har blandet op i vand og puttet det op på en sprayflaske. Og så har jeg kun sprayet den en gang i døgnet, ikke pillet, ikke noget. Og nu vil jeg lige vise, hvordan, og det er virkelig effektivt. Og den har haft mug hele vejen her og her. Og det jeg gør, det er simpelthen bare, at jeg tager sprayflasken. Ja, det er lige lidt koldt. Og så sprayer jeg bare. Og man skal ikke pille, men jeg sørger lige for, at det sådan er godt vådt. Det er derfor, jeg lige har en hands på. Ja. Og så godt der i koderne. Og her er de her hår, det er lidt lange. Bare spray, altså det er sådan vigtigt, at det bliver lidt vådt. Men se her, der er det jo faktisk væk. Og den havde mug her og her, hele vejen op der. Herover er det stort set væk. Der er en lille smule i det lange hår her. Så det får lidt. Man skal selvfølgelig lige sørge for, at benene er tørre og rene, når man gør det. Og når man har sprayet, så skal hesten lige stå en times tid, så det kan tørre ind, hvis nu de er på døgnfold. Men min er inde om natten, så jeg har gjort det om aftenen. Men det er simpelthen det hele. Der er en lille smule her tilbage, men hun har været helt fyldt med mug hele vejen herover.